Det dyre mænd her i programmet. Kig lidt nærmere på nytårsmoden for mænd, fordi hvad skal vi mænd egentlig have på, Puk? Ja, jeg skal se, hvad du vælger. Ja, men jeg kigger nu her, fordi vi har besøg af fem modeller heroppe, som giver lidt inspiration til, hvad man kunne tage på til nytårsaften. Og det er dig, David K. Godmorgen og velkommen. Tak for formiddag, der har taget de fem modeller med, de fem forskellige outfits. Allerførst nytårsaften for herre. Ja. Hvad er overskrifterne? Ja, det er stort. Go big og go home. Ikke? Altså det, da der er høje stilke på glassene og høje hæle på pigerne, så skal vi tænke stort. Godt. Fem forskellige sæt. Vi starter med et sæt for hende som Maurits. Ja, netop. Det er sådan en grå, lidt meleret. Den har lidt anden tekstur, end vi er vant til at se på en daglig jakkesæt. Ikke? Og så har der jo valgt, og det giver en god basis, en god ramme for noget rødt og noget grønt. Altså noget, som har lidt power på her på Thomas. Ikke? Og så er der en lille klud til. Altså kluden. Og i Thomas' tilfælde må jeg åbne på dig lidt, Thomas. Det han er meget god. Der er et par seler. Og det er jo det her finale, når man tager jakken af efter 2-3 glas vin og en ret eller to, ikke? Så er Thomas lige lidt fremme i skoen i forhold til alle de andre mænd til stede, ikke? Også meget festligt med farverne her. Det må godt være lidt pang, og det må godt være lidt flashy. Ja, det er jo for meget, du ved, bare til sådan en søndag, når vi står her. Men det er noget andet den dag. Der skal vi tage os lidt sammen. Det her sæt koster 9,95. Ja, og, rigtigt. Bukser og jakke. Alle sættene, hvor man kan få dem og forhandlerlister og sådan nogle ting, det kan man allerede nu se det kan på man vores se hjemmeside, gotv2.dk. Lad os gå videre til næste sæt. Ja, netop. Fordi der er det for sæt? Der har vi Louis jo. Det er den her gentlemanish stil, den her lidt intellektuelle stil. Det er jo nødvendigt en gang imellem, at vi har lånt det fjerde på. Ikke? I Louis' tilfælde, der er han faktisk intelligent nok til at have sådan et Prince of Wales på. Ja, ikke? Han har vi så puttet i helt klassisk sæt for at give den sådan lidt kant på. Det vil man jo typisk bruge lidt hver for sig også. Men nytårsaften sammen det, så har jeg puttet en smokingskjort på fra John Henrik, som lige med en plissering på. Ja. Det er den samme, som jeg også selv har på. Den her lidt mørkegrøn slips passer meget godt til kluden. Det matcher ikke, hvis du kan se her. Det matcher farvemæssigt, men de er ikke ens. Det er ikke samme mønster. Vi mænd i Danmark, vi kan godt lide at vise, at vi kan få ting til at passe sammen og at stemme. Her ved Louis, der antager vi, at han så godt tør bare have farven på i en eller anden forbindelse. Ikke? Ja. Og så er der altså både tæerne, der striber den ene vej og den anden vej. Og, ja, det må man simpelthen godt sætte briller. Sammen, eller? Ja, det må man gerne. Der er ikke, reglen er, der ikke er nogen regler lige for tiden. Ja. Det er så nemt, at det ikke er at være stylist. Ja, det er frygteligt. Tredje sæt her. Ja, der har vi Watson, og han ser jo godt ud her i et helt mørkeblåt drycorn sæt. Der er sådan en lille rude i, det er ikke sikkert, at man kan se det på skærmen, men det er sådan en lille vaffelmønster, kan man sige, som giver den her detalje. Du og jeg kan se det, og det gør det lidt interessant. Tænker, okay, det er meget fedt blåt sæt, fordi ellers er det jo bare et blåt sæt, der kunne du til arbejdet. Ikke? Men Watson, i stedet for at putte den helt hvide, klassisk skjort på, som alle vælger, så har vi taget sådan en button down, sådan lidt undseelig, sådan lidt cool player skjorte på i denne, og så et helt tyndt 5 cm slips. En lille slipsenål kommet tilbage igen. Valgt de samme farve, jeg tror, hvad hedder det, at det kan man godt begynde at lege lidt med igen. Ja. De her accessory, kluden, er gennemgående hos alle drengene i dag. Vi skal have klud på nytårsaften. Ja, det skal vi altså lidt. Og her, der matcher det jo også. Er det ikke samme, jo, det samme der, mønster her? Det er næsten samme mønster. Ja, okay. Der er en lille forskel. Altså, nu begynder vi at blive sådan lidt praktisk. Ja, præcis. Det kan man gøre, som man vil. Et eller andet sted kunne det lige så godt være, som vi har på Mads, den næste, at der er en lille hvid klud i. Det havde også været skarpt til, men en klud på pokker. Man lægger mærke til det, når du kommer ind i et selskab, hvor du så er den eneste, der ikke har, eller du lægger mærke til en, der har. Ja, det er sådan lidt irriterende. Det er faktisk det, der er det værste. Og så denim. Det skal jeg altså lige høre, fordi denim er normalt sådan lidt hverdagsagtigt. Ja, det er det ikke. Vi går i jok, eller hvad hedder, i bukser, der er denim. Og sådan en skjort til nyårsaften, det er okay. Jamen, jeg synes, at sted, vi skal også have kontakt med den person, vi er. Hvis man føler sig helt gantet akavet i en hvid knivskarp skjorte, så tag lidt kontakt til det, du også har til daglig. Og i vores tilfælde er det måske ikke nødvendigt med en denimskjorte, fordi han bærer fint nede. Men her, der synes jeg bare, at jeg vil vise, at man altså godt kan med lidt, der er lidt brun knap på, og den er egentlig meget fed, sådan, også til daglig. Vi vil gerne genbruge ting, ikke? Altså, det er jo lidt kedeligt, Mikkel, hvis man bare har det på én gang. Og så bliver det gemt væk, og så glemmer man det. Ja, det synes jeg lidt. Ja. Fint sæt, lad os gå videre. Det her, det er jo et klassisk sæt til det næste sæt her. Det er sådan, mange nok vil se ud, mange mænd vil se ud nytårsaften. Der er du fuldstændig rammer du hovedet på sømmet, fordi det er det sorte sæt, som masser på. Og det er så klassisk, det sidder godt tæt, hiver lidt i knappen. Og det ser godt ud. Vi har puttet en smokingskjort på til ham også, for igen for at sige, prøv at høre, alle de ting fra smoking, som vi jo tit forbinder med nytårsaften, ikke? Altså smoking. Brug nogle af de elementer, hvis du ikke skal ud til en smokingfest. Du har for din smoking, lakskoene, smokingskjorten, butterflyen, og så gør dit sorte sæt lidt mere James Bond. Ja, fordi jeg troede faktisk, det her var
en smoking, der så den, men, ja. Men det er det jo ikke. Det er jo bare et sort sæt, som er blevet pippet en lille smule ja, op. Ja, altså det, der er enormt vigtigt ved sådan et sæt generelt, det er faktisk, at man... Altså det vigtigste er faktisk ikke mærke eller, eller kvalitet. Det er virkeligheden skrædder. Man får fittet det til, sat det rigtigt og få den rigtige størrelse på, som masser på i dag. Det er vigtigt ved det her kavaliersæt. Det synes jeg. Og sådan en ting, der altid er en lille smule svært, det er, hvis jeg lige må tage fat i dig, Mads, her. Det er længden på skjorterne. Ja. Skal det være ud over? Skal det være ind under? Hvordan skal det se ud? Det her ser jo faktisk ret fint ud. Ja, det ser ret godt ud, og det er fordi, vi har med et jakkesæt. Normalt, når man står med armen ned langs side, så må den gerne gå her til tommelfingerroden i jakken. Fordi når man så bøjer, som vi gør med Mads sammen nu, så kan skjorten kigge frem. Det hele er lidt kortere for tiden, bukser og alt. Så jakken kan også godt få lov til at være en lille smule kortere i det. Og der er også nogle, der laver opsmøget ærmer og sådan noget. Det er no-go nytårsaften eller hvad? Nytårsaften går alt jo efter klokken 18. Efter dronningen har talt, ikke? Så kan vi begynde at slappe lidt af. Så efter klokken 12, så okay. Indtil klokken 18, der står vi fuldstændig, kan ikke trække vejret i skjorten, og så bagefter. Man kan også godt gå med ærmeholder. Ærmeholder er sådan en elastik, man sætter på. Og det er også en ting, der egentlig får en til at føle sig lidt mere klar til nytårsaften. Vi kunne godt have smidt på sæler på Mads indenunder, og så vil han føle, hov, jeg er ikke på kontoret i dag. Det vil være en lidt anderledes følelse. Ja, det er, følelsen er også en del af gearingen. Men godt ser det ud. Ja, det synes så har vi altså også til allersidst her. Ja, der har Morten gående i smoking. I netop smoking, som vi snakker om. Men det er så her er far for at prøve at gøre det og udfordre herrerne lidt. Det skal vi lidt. Så har vi valgt en blå smoking i stedet for en sort smoking. Men det klassiske... Flot nuance. Ja, den er altså ret fin, ikke? Slipset er så også lidt avanceret med blå og sort i. Det er måske svært at finde, men så går man bare med en butterfly eller et sort slips. Sort slips kan altid bruges igen, ikke? Smoking her, kan du se, der har vi silke, og vi har også silke på armen heroppe. Betrukne knapper hedder det. Det er det, der er med til at gøre smoking. Der er også en lille silkestreg ned langs buksen en gang imellem. Men sådan en jakke her kan lige så godt bruges til et par fede sorte jeans og et par all-star, hvis man ikke vil give den hele armen. Ikke? Ja. Men det har vi gjort med Morten. Han er klaret af både vest, og han har laksko på også. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kom alle sammen. Rigtig godt nytår til vores fem modeller her. Godt nytår til dig, David K. Inspirationen, den er givet videre til vores seere derude. Der ligger en forhandlerliste, hvis man har lyst til at få fat i nogle af de ting, som du viste frem i dag. Den ligger inde på god.tv2.dk.